Kai, du kan nok undre dig over, at jeg står her med paraply og udenfor, mens det regner. Men det er fordi, at jeg har taget dig med til et af mine yndlingssteder her i verden. Jeg elsker, elsker, elsker det her sted. Som du kan se, så er der strand, så langt som øjet rækker. Og der er skov. Ej, lige her bagved, der er der det mest fantastiske sted. Det minder mig lidt om New Zealand, jeg engang var på. Men det er virkelig dejligt. Men jeg har gået igennem en skov, og har rent faktisk, hvis jeg skal fortælle det, lavet en video til dig en gang. Men jeg kigger slet ikke ind til dig. Så jeg tænker, nu vil jeg prøve at lave den igen. Jeg tager dig med til mit yndlingssted i dag, her hvor jeg bruger rigtig meget tid på at samle energi, her hvor min hour of power tit bliver brugt. Det er her, hvor jeg også sætter mig og mediterer nogle gange, når jeg ikke gør det derhjemme. Jeg har taget dig med, og jeg har taget min telefon med, fordi at jeg rigtig gerne vil fortælle dig noget om det her med at mestre sit liv. Jeg har jo lovet dig nogle flere tips og tricks, og jeg har lovet dig nogle råd til, hvordan at du bliver heldinden, og du bliver helten i dit eget liv. Derfor har jeg modsat alle andre taget min telefon med for at fortælle dig om vilje. For vilje er en af de egenskaber, du har brug for at kunne være mester i dit eget liv. Og hvorfor siger det her med vilje og viljestyrke? Fordi nogle gange så gør vi tingene i trods, og det er egentlig ikke sådan en vilje, jeg mener. Jeg mener en vilje, der vokser op indefra, helt inden for dit indre, fordi du ved, at det er det bedste for dig, og fordi du ved, at du har lavet en aftale med dig selv. Jeg ved ikke, om du har prøvet at lave aftaler med dig selv, og så har du ikke overholdt dem. Det har jeg i hvert fald prøvet med mig selv. Tusindvis af gange. Men det er noget af det, jeg synes, der er vigtigt for at kunne være helten eller heltinden, mesteren, kald det hvad du vil, superstjernen i dit eget liv. Det er simpelthen, at du overholder de aftaler, du laver med dig selv. Og en af de aftaler, jeg har lavet med mig selv, det er at blive sundere, det er at blive stærkere, det er at blive slankere, og det er at få noget mere energi. Jeg har brug for det efter 2 år på kandidatstudiet, og ikke ret meget ferie, så har jeg brug for at lave nogle ting, som giver mig de her. Og det er blandt andet at tage til stranden. Og en dag som i dag, hvor det bare står ned i stive stænger her, hvor jeg er, så kunne det. Og jeg siger bare, det kunne. Det var ikke noget, jeg kunne finde på selvfølgelig. Men det kunne jo være, at det var meget, meget nemmere og rar at putte sig ned under dynen og lave en kop te og læse en bog. Når man nu kan det. Og mand, det betyder jeg. Men det er jo ikke det, der giver mig det resultat, jeg har brug for. Så derfor så bruger jeg det her spørgsmål, vil den her handling føre mig til det liv, jeg gerne vil have, eller vil det holde mig fast? Og var jeg blevet under sengen, eller ikke under sengen, men under dynen, så havde det i hvert fald ikke ført mig til det liv, jeg gerne vil have. Så havde det ført mig til endnu mere manglende energi, og jeg var i hvert fald ikke blevet strammere og sundere i min krop. Derfor står jeg nu her. Helt alene, og det er det fede ved at være ved den her strand, det er, at der er mig, og så er der mig, og så er der mig. Så jeg kan være her helt alene og bare få noget ro. Og så kan jeg også fortælle til dig, hvorfor at jeg synes, at det her med vilje, det er fantastisk. Og viljen, den skal ikke komme op fra dit hoved. Den skal komme inden fra dig af. Det er det, der er hele fidusen i det her. Og lad mig give dig et eksempel på, hvad jeg mener. I torsdags, der så jeg et stipendium til en kandidatstilling, som er noget, jeg tidligere har forsket i, og som jeg synes er enormt spændende at tænke, det bliver bare nødt til at søge. Det er meget, meget sjældent, at jeg er noget inden for min branche til at forske i, i hvert fald som jeg ser. Men nu så jeg den her, og derfor tænkte jeg, det skal jeg bare søge, og så tænkte jeg, hvornår er ansøgningsfristen, og så var det dagen efter. Tænker, det er jo fuldstændig vanvittigt, fuldstændig sindssygt, absurd, kamikaze-agtigt at vi lave en PhD-ansøgning på et døgn. Lige der var der bare noget, der brændte ind i mig. Noget, som sagde, den her chance, den lader du bare ikke gå fra dig. Det gør du bare. Det kan godt være, at det bliver noget vrøvl, og det kan godt være, at det ikke bliver sådan, som de gerne vil have det. Men du giver det et forsøg, og så kan du
kigge dig selv i øjnene og sige, at du gjorde det, og ellers ville jeg ville ære mig til, jeg døde, hvis jeg ikke havde gjort det. Derfor så er det så vigtigt, at vi gør de ting, vi sætter os for, at vi gør de ting, vi kan mærke, der er rigtige for os, og at vi finder den vilje og bruger den vilje, når det er, det bliver svært. Når det er dage som i dag, hvor det bare står ned, og jeg tænker, jeg skal også ud, jeg skal også ud og gå, men det regner. Så find den vilje frem, fordi det er den, der hjælper dig til at være mester i dit eget liv. Og jeg håber virkelig, at du i dag vil gøre mindst en af de ting, du har sat dig for dig selv. Ikke for alle andre, men for dig. Så du kan føle, at du bliver stolt over dig selv. Fordi det er lige præcis den følelse, man får, når man vælger at bruge viljen indenfra. Og når man vælger at overholde de aftaler, man laver med sig selv, så er det stolthed. Det er den her tilfredshedsfølelse. Det er den her lækre fornemmelse af, ja, hvor er jeg cool, altså hvor er jeg så. Den følelse vil jeg gerne have, at du har endnu mere af i dit liv. Så og med det, så vil jeg ønske dig en helt fantastisk dag. Og så får du lige lidt mere af mit hav. Hej hej!